Only startede som et dedikeret jeans-brand, og jeans er stadig essensen i alt, hvad vi laver. Vi brænder for jeans. Deres styrke, deres autentiske rå look og deres evne til at give Only-pigen udstråling og personlighed. Italien er ubetinget verdens førende jeansland, og Onlys italienske jeanspartnere er blandt verdens allerdygtigste. Du får nu mulighed for at følge den lange og komplicerede proces med at fremstille et par Only jeans. En fascinerende proces, der kombinerer de mest moderne og avancerede maskiner med omhyggeligt håndværk.